Hej Britt, det er Mads. Du lytter til min screencast lige nu. Jeg har i samarbejde med Sixten, Jonas og Karl udarbejdet en synopse, hvor vi har haft problemformuleringen, hvad har været afgørende for udfaldet af kommunalvalget i henholdsvis Ishøj og Gentofte. Og ved hjælp af undersøgelse af bilagene har vi fremstillet nogle underspørgsmål, hvor vi har kigget på, hvad som har gjort, at udfaldet i Gentofte Kommune og Ishøj Kommune har været, som det har været, og også kigge på, hvordan det har været så anderledes, som det har været. Gentofte er en meget konservativ kommune, hvor Ishøj er en meget socialdemokratisk kommune. Og der har vi simpelthen valgt at undersøge, hvad der har gjort det. Og hvis vi kigger lidt videre på konklusionen, så har vi fundet ud af, hvad det er. Og hvis vi går ned her, ned i bunden, der har vi den jo. Og som vi kan se i konklusionen, så har vi konkluderet, at klaresvoting er en afgørende spiller, når det gælder udfaldet af kommunalvalget i Gentofte og Ishøj Kommune. Som vi kan se på tallene her, så har 25% en lang videregående uddannelse i Gentofte Kommune, hvor det kun er 3% i Ishøj Kommune, der har en lang videregående uddannelse. Og tendensen er, at personer med langt videregående uddannelse har en højere indkomst, og derved også vil stemme mere politisk efter deres interesse, hvilket vil være konservativt eller højreorienteret, hvor lavt uddannede vil have en mindre indkomst og vil stemme efter deres interesse, som vil være venstrefløjen. Og det passer også fint med de resultater, vi har for kommunalvalgene. Så altså klaresvoting afgørende spiller. Derudover vil vi konkludere, at borgmestereffekten, især i Gentofte Kommune, har haft en kæmpe stor indflydelse på valget. Og det har vi valgt at, det vil jeg i det screencast lige tage dig med på en tur og se på vores underspørgsmål til de emner. Jeg fører op til nu. Og så inden vi har, det man kan sige om Hans Toft og borgmestereffekten er, at Hans Toft har haft stor gavn af borgmestereffekten. Han har siddet i Gentofte Kommune som borgmester i 20 år, hvilket er ekstremt lang tid for borgmester, og man kan godt kalde ham lidt en byens mand. Kongen af Gentofte, han blev kaldt på gangen, med god grund egentlig, da han har siddet der i 20 år. Men det man kan sige om borgmestereffekten over Hans Toft er, at Hans Toft kommer ud til rigtig mange arrangementer, hvilket gør, at han får rigtig mange stemmer. Som borgmester skal du ud til rigtig mange arrangementer og klippe snore og holde taler. Vi så da OB skulle have deres første spadestik til en ny bygning, var Hans Toft der. På den måde kan han påvirke rigtig mange borgere ved at vise, at han er der for borgerne, og han er ude blandt folk. Han sidder i en kontor, han er ude, hvor det sker, han viser, at han kan. Hvilket også er det, bilag 5 behandler, som handler om Hans Toft, der er ude og tænde og slukke for nogle proser, tjekker det virker. Ikke så meget det, der er prosen, der er interessant. Det, der er interessant, er at sige, at Hans Toft kommer ud. Han er der. Han viser folket, at han hjælper dem, og han er for folket, og han vil gøre det bedste for dem. Det, der også er interessant med den artikel, er, at Hans Toft vil bare gå ud og trykke og se nogle proser, virker for medieopmærksomhed på den måde. Havde det været en anden politiker, som også stillede op til kommunalvalget i Gentofte, samme valg og tog det samme sted hen og mærkede det samme hoser, ville det måske ikke have været så interessant. Men fordi Hans Toft har sin position som borgmester er interessant, og på den måde får rigtig meget medieopmærksomhed, og dermed også bliver kendt, hvilket gør, at mange vælger at stemme på ham, altså han har gavn af borgmestereffekten. Og nok om borgmestereffekten, lad os tage ned og kigge på underspørgsmålet, hvilken betydning har personen for udfaldet af et valg. Har vi det her? Excuse moi. Nu vil jeg diskutere lidt om, hvilken betydning personen har for et udvalg. Hvilken betydning personen har for et udvalg. Og som jeg tidligere nævnte, så nævnte jeg artiklen omkring Hans Toft, der var ude og mærke på brusere. Og her har vi et typisk eksempel på issue voting. Eller at Hans Toft benytter sig af, at folk i Gentofte Kommune kunne finde på at stemme ud fra issue voting. Altså ud fra, at konkrete sager vil afgøre, hvor deres stemme bliver baseret. Der har Hans Toft en kæmpe stor fordel, da han er i sin position som borgmester, som jeg også tidligere har nævnt, hvor at han får den mest opmærksomhed, som andre kommunalvalgskandidater ikke får. Hvilket gør, at folk, som stemmer ud fra issue voting, vil have et meget større indblik i, hvad Hans Toft går og laver, frem for hvad en anden kommunalvalgskandidat går og laver. Derfor har Hans Toft personen altså et kæmpe stort
betydning for udfaldet af valg. Men det Hans Toft så også rigtig gør, det er, at han dukker op og gør de her ting, som vi ser i artikel eller bilag 5, hvor han tager ud til personerne, og de nævner også, at han tager telefonerne, hver gang nogle borgere ringer ind. Altså en person, som gerne vil være der for folket, og gerne vil høre på folkets issues. Altså Hans Toft gør sig selv til en person, som er så gavn af issue voting, og altså har en betydning for udfaldet af valg. Class voting har også en stor effekt i Gentofte Kommune. Gentofte Kommune har altid haft tradition for at være en meget rig kommune, altså folk er højt uddannede, er økonomisk stærke og er velhavende. Det betyder altså, at de generelt stemmer konservativt. Vi kan altså sige, at sociale klasser og økonomiske situationer altså spiller en rolle for udfaldet af class voting. Dog spiller class voting en langt større rolle til folketingsvalg, end det gør til kommunalvalg, da kommunale politikere har langt større mulighed for at komme ud til personerne, til det enkelte individ og møde dem, vise, at de gør en forskel end folketingspolitikere. Derfor kan man sige, at class voting har en betydning i kommunalvalget, men dog langt fra en lige så stor betydning, som der har til folketingsvalg. Ergo issue voting er det overvejende måde, folk stemmer på til kommunalvalg, hvilket gør, at personen, som stiller op til kommunalvalget, har en betydning for udfaldet af et valg. Men apropos class voting vil jeg også lige gennemgå et andet underspørgsmål. Og det er det underspørgsmål, vi har lige her. Diskuter oversat til forskellige partivalg i henholdsvis Gentofte og Ishøj. Det, man kan sige med class voting her, er, at uddannelsesniveauet i Gentofte er højere end Ishøj. Det vil sige, at Ishøj politisk spektrum være til venstre, hvor det Gentofte er til højre. Det skyldes det, jeg tidligere nævnt med, at borgere i Gentofte vil have en højere indkomst og være bedre uddannet og formentlig have flere fordele i at stemme til højre, hvor personer i Ishøj vil have flere fordele i at stemme til venstre. Og de fordele, vi nævner her, det er fordele som flexicurity, altså at borgeren i Ishøj vil kunne have en sikkerhed på grund af, at staten og kommunen vil tage fat om den enkelte individ og sørge for, at der er en sikkerhed i at bo i Ishøj Kommune, hvor et højreorienteret parti, som vi har i Gentofte Kommune, ikke på den samme måde vil varetage borgerens behov, dog som det vil i Ishøj. Dette skyldes, at højreorienterede partier ikke har så høj skat og derfor ikke så mange midler, som en venstreorienteret kommune vil have. Og derfor er der ikke behov for at tage samme der er ikke behov for at tage samme omsorg for personer. Altså class voting har også en stor indflydelse på borgernes valg af stemme. Når de skal stemme til kommunalvalg, så altså både class voting og issue voting er i høj betydning til et kommunalvalg. Dog har, som tidligere nævnt, class voting meget større indflydelse når det gælder et folketingsvalg kontra et kommunalvalg. For at samle op på det hele, så gennemgår den synopse, hvad problemformuleringen siger. Der har vi den, altså hvad der har været afgørende for udfaldet af kommunalvalget i henholdsvis Ishøj og Gentofte. Og det der er med udfaldet i Gentofte og Ishøj er, at det er to forskellige kommuner socialt. Altså Gentofte er en meget rig økonomisk kommune, og Ishøj er en mindre rig økonomisk kommune. Derfor har vi haft så to forskellige udfald af kommunalvalget, hvor Ishøj endte med at blive en socialdemokratisk kommune, og Gentofte en konservativ kommune. Og det skyldes, som tidligere nævnt, at to kommuner har haft forskellige interesser, og altså forskellige udfald af partivalg til kommunalvalg. Det vil være alt for mig i denne dag, og jeg glæder mig til at se dig i morgen. Hvis du ser mig i morgen, når du retter den her opgave, så hej for denne gang.